kan det. Det går i bølger, men nu, det er fordi, jeg har jo i mange år selv haft det eget rum, jeg ikke har godt. Ja. Så er det nemmere også, jo ikke? Jo. Det kan du sikkert også få. Ja, du har jo min godt også. Ja. Jeg har brugt det, så jeg jo. Jeg gik til det der til ja. Det er for dig, jeg også. Ja. Det er bare, når man kan jo starte lige så stille og... Jeg bare genoptager det. Ja, så vil jeg genoptage det. Og... Ja. Jeg skulle lige sige, at vi landede, når de er lige ved det. Lige ved det. Det hjælper på ørerne. Ja, det gør det. Nej, jamen det skulle jeg det. Ja, det er godt. Det før jeg laver det. Det laver jeg. Så laver jeg sådan noget stræk. Så laver jeg det. Ja. Der er faktisk få. Ja. Det var en CD'er. Ja. Der er nu din bog om bølgeprognosen. Så jeg lånte om CD'en eller ja, det gik på rundgang. Alle lånte, ja, han lånte. Så fik vi da heldigvis tilbage. Det var bog og CD. Da du havde CD'en, og jeg havde en lån på, så var det en CD, som jeg kunne spille og se, hvad hun havde. Der er virkelig Spanien og alle mulige steder. Men altså, det er sådan noget. Ja, den, ja. Det er med den, ja. Det laver jeg faktisk. Velkommen til København. Vi beder dig blive siddende med sikkerhedsbæltet fastspændt og holde vindergangen og nødgangene. Fri for alle håndbagage, indtil flyet er parkeret og skiltet med sikkerhedsbæltet slukket. Vær forsigtig, når du åbner bagagehylden over dig, og husk at falde personlige ejendel med. Det er nu tæt, at der bruger elektronisk udstyr uden tilstand, men vær venligst opmærksom på rygning og brug af e-cigaretter stadig ikke er tilladt. På vegne af hele besætningen takker vi for det valgte Norwegian, og vi håber at se dig om bord igen snart. Welcome to Copenhagen. Please remain seated with your seatbelt fastened and keep the aisle and emergency exit clear from all hand luggage until the aircraft is come to a stop and the fasten seatbelt sign has been switched off. Be careful when opening the overhead bins and remember to take all personal belongings with you. You may now use your electronic devices without blackout. Please note that smoking and the use of electronic cigarettes is still not permitted. On behalf of the entire crew, thank you for flying Norwegian, and we hope to see you on board again soon. Så der skal vi jo ligesom igen. Og den er også fra Delft. Jeg ved ikke om det er noget. Er det ved at slå den op? Det er det. Den har nemlig det der Delft, så har vi et andet. Delfin har jeg da læst om i nogle af de der jeg har. Sikkert, ja. Hun er besætning. Ja. Men hun har jo skrevet en bog, og jeg lånte en bog, og jeg lånte den der